Jeg laver bare lige nogle videooptagelser. Jo. No. Skal vi veje den, eller? Skal vi veje den? Jeg har ikke, når vi kommer ind. Ja, ikke? Vi gør den, når vi kommer ind. Den er her. Ser man. Tillykke, Vav! Tillykke! Ej, hvor er det flot, mand. Så har vi set senderet heroppe, mand. Det er flot, ikke? Den er rigtig flot. Pisse flot, mand. Nå. Godt nok. Det er en mutant-arbor, den der. Det er sådan lidt her, den der gede, den var i. Ja. Det kan du godt se. Det er lidt stort. Ej, det er kraftigt stort. Men, ja, ja. Nu siger bare til, at jeg kører den her over. Jamen, det ser ud til, at den hat, du har på, den bringer lykke. Den snor.